Hej. Ja, der er jo flere, der har spurgt, hvordan det lige kunne lade sig gøre at komme sig over flere belastningsreaktioner og PTSD. Der er nogle forskellige ting, jeg har gjort. Noget af det første, som jeg har oplevet, som har været virksomt for mig, det er at finde nogle rigtig gode kropsterapeuter. Fordi jeg fandt ud af, at jeg slet ikke var tryg i min krop. Altså jeg var slet ikke tryg ved mig selv i min krop. Så jeg har valgt at bruge nogle af dem, som er uddannet ved Totem, fordi at de ligesom får afspændt hele systemet. En anden ting, som også er vigtig, det er at kigge på, hvordan at dit liv i det hele taget ser ud. Jeg har undervejs været ude i nogle situationer, hvor at noget af det, som jeg selv havde valgt, havde stresset mig helt sindssygt meget. Blandt andet et sådan meget komplekst job, og det valgte jeg fra for 10 måneder siden. Og det er i hvert fald noget af det, som jeg fandt ud af, det der med at være en helt på min egen bekostning. Det duer ikke. Og med det mener jeg simpelthen, at jeg ved godt, at jeg er rigtig højt uddannet inden for mit felt. Men det er ikke ensbetydende med, at jeg skal kunne klare alting. Og jeg har også fundet ud af, at jeg kan faktisk klare mere, end jeg kan tåle. Når jeg ikke overholder de værdier, som jeg har. Og værdier, det handler om, at jeg skal have frihed og fleksibilitet. Jamen Rikke, det kan man jo ikke få. Man er jo nødt til at have et arbejde. Jamen det handler om, hvad det er for et arbejde, man har. Jeg kunne mærke, at det der med at have et fast rulle i en vagtplan, det passer bare slet ikke til mig. Jeg har brug for at kunne sige ja og nej. Jeg skal ikke hunses med, fordi det er noget af det, som jeg ved, der trigger mig fuldstændig og giver mig absurd meget angst. Ja, så det var i hvert fald noget af det, som jeg ved, der også er vigtigt. Det er, hvad er det egentlig, jeg beskæftiger mig med. Og noget af det, som også er vigtigt, det er, at de relationer, jeg omgås, der er det vigtigt, at jeg bliver set og hørt og mødt som det menneske, jeg er. Og det lyder sådan lidt corny, fordi ja, selvfølgelig at det er jo rigtigt nok. Men jeg har faktisk gjort det, at jeg synes, jeg har været i mange relationer, hvor at det er mig, der ligesom løfter dem. Det er mig, der holder kontakten, det er mig, der holder energien, det er mig, der holder rummet, og det vil sige, så er jeg faktisk på arbejde. Og det dur ikke. Altså, og det betyder også, at jeg nogle gange har været nødt til at forskanse mig ind i soveværelset og trække mig fra sociale kontakter for at være helt sikker på, at mit nervesystem fandt ro. Fordi det er det, der er alfa og omega. At hvor tit er du i ro, og hvor længe er du i ro. Og der oplevede jeg jo, at jeg var overhovedet ikke i ro. Jeg var jo ikke engang sove om natten. Så det er jo ikke hensigtsmæssigt. Så da jeg blev kortvarigt sygemeldt i det sidste job, jeg havde, som var voldsomt belastende, der gik jeg faktisk til lægesamtaler hver 4 uger. Og hun sagde, at blandt andet det her med, jamen det går jo ikke over af sig selv, du er nødt til at gøre noget. Og ja, det er jo faktisk ret simpelt at forstå. Så hvad var det så, jeg gjorde? Jamen jeg blev nødt til at sove for mig selv, fordi at jeg jo blev vækket 100 gange. Både af min egen snorken, men også af ham, jeg ligger ved siden af. Og vi kunne sådan holde hinanden kørende i løbet af natten i forhold til at ikke sove og hvile. Og da jeg så i en længere periode havde fundet ind i at kunne sove ordentligt over tid, så begyndte det at vende. Jeg har også beskæftiget mig i min fritid med gode ting, som jeg er glad for. Det vil sige, at det der med at sidde og se tv-udsendelser, som overstimulerer mig, det gør jeg bare ikke. Jeg ser aldrig nyheder. Det er vigtigt for mig at finde fred og ro hele tiden. Hver eneste gang. Og derfor så fandt jeg ud af, at noget af det sjoveste og hyggeligste, jeg kan finde på at se, det er sådan noget abe-tv, som faktisk gør mig lidt dummere, end jeg er i forvejen. Ja. Så det her med at finde nogle rigtig rare tv-programmer, som gør, at man sidder med sådan en feel-good følelse. Det kan være romantiske film, det kan være Bachelorette, whatever.
Altså, der er vi jo bare forskellige i forhold til, hvad vi synes, der er rart at se. Ja. Og så har jeg jo så selv undervejs også taget en masse uddannelse. Og det var også noget af det, min overbelastning handlede om. Der var også nogle relationer og noget utryghed, jeg havde omkring det, jeg skulle gennemføre på den her psykoterapeutuddannelse. Jeg vil ikke komme ind på nærmere, hvor det var og hvem det var, fordi det er faktisk fuldstændig irrelevant. Det handlede jo om det samme med, at jeg var ikke tryg i de relationer, jeg havde. Og jeg var ikke i stand til at ændre det. Men jeg blev færdig i februar 2025 som psykoterapeut. Og det gjorde jeg, fordi jeg havde øje for, hvorfor at jeg var der. Det var meget vigtigt for mig at få samlet alle de ting, jeg kan til en titel. Og det lyder også latterligt. Jamen, altså, Rikke, for helvede, jeg har jo 10 andre eksamensbeviser, men det var bare vigtigt for mig, at jeg blev noget, som andre forstår. Fordi jeg er jo socialrådgiver, det forstår de, men jeg arbejder jo ikke som socialrådgiver. Jeg laver noget helt andet. Så noget af det, som jeg ligesom kunne blive ved med at holde mig selv op på, det var, hvorfor er jeg der? Hvad er mit hvorfor? Og når man har øje for, hvad det er, der gør, at man er i en belastende situation, for det var det. Det er jo ikke sjovt, det er jo alt for hårdt. Og jeg valgte jo også at tage det på den halve tid. Det skal man lade være med. Altså, hvorfor har jeg 2 jobs, en praksis og en uddannelse kørende? Bare fordi jeg kan, så er det ikke ensbetydende med, at jeg skulle, og derfor valgte jeg også det ene job fra. Og så kan man sige, jamen så var jeg jo på supplerende dagpenge i en periode. Ja, men det er jo noget, jeg har betalt ind til, så jeg ligesom kunne få lov at tænke mig om at få en pause. Er det en måde at udnytte systemet? Jamen det kan da godt være. Men jeg er jo selvforsørgende nu. Ikke? Så det er noget af det, som er allervigtigst, det er at finde ud af, hvad er det, jeg skal, og hvorfor gør jeg det? Ikke det der med at bare lade sig rive med og køre ud af en kant og synes, at man skal kunne klare det hele som sådan en heltehelt. For det bliver man altså syg af. Ja. Og der er ikke noget nemt fix i det her. Jeg har været i flere 100 timers terapi rundt regnen sådan i løbet af de sidste 4-5 år. Ikke? Det koster mange penge, men jeg tjener også penge ved at være terapeut selv, netop fordi jeg har den her indsigt i, hvad skal der til. Jeg tør godt at sidde i mørket sammen med andre mennesker. Jeg er ikke bange for noget som helst i det, fordi jeg ved, der er en vej ud. Så det her med at finde ud af, at der var noget, jeg lykkedes med, og noget, jeg var god til, det var også noget af det, som ligesom styrkede mig i, at jamen, det var det her, jeg skulle, og det er også det, jeg lever af i dag, så derfor så er det det, jeg går efter, når der er noget, jeg gerne vil. Og jeg har nogle rigtig gode resultater, altså, og det er ikke, fordi jeg skal blære mig med det, men som andre siger, men du behøver ikke at fortælle, at du er god til det, du laver, for det ved vi godt. Så ja, men det var min måde at stive mig selv af på, fordi jeg troede ikke, jeg var noget værd, hvis ikke jeg var den dygtigste af dem alle sammen. Og det er ikke det, det handler om. Så det handler også om at være i en værdisætning af mig selv. Jeg er taknemmelig og stolt, så kan jeg ikke samtidig også være skamfuld. Ja, jeg må gerne være, som jeg er. Og det er først nu, hvor jeg er over 50 år, jeg kan elske mig selv, som jeg i virkeligheden er. Og det har kostet blod, sved og tårer og rigtig mange penge at nå dertil. Og jeg har stillet nogle videoer til rådighed her på min YouTube-kanal, og det er også derfor, jeg vælger at have den her fortælling. Og I er altid velkommen til at kontakte mig. Om det er via min hjemmeside, eller hvad det nu er. Altså, så finder vi en løsning, og hvis det er sådan, at du har brug for en terapeut i nærheden af, hvor du bor, jamen, så kan jeg også henvise til nogen, som jeg selv stoler på. For der er masser af terapeuter, der ikke ved helt præcis, hvad de laver. Altså, fordi de har bare lært noget, og så gør de en teknik, men der er ikke noget gefyl i det. Fordi de er bange for at gøre noget forkert. Ja. Så det var lidt om, hvordan at det kunne lykkes mig at komme ud af belastningsreaktioner og PTSD. Jeg kunne selvfølgelig fortælle alt muligt om, hvorfor det var sådan, og hvad det var, der skete, og alle de her ting. Det er ikke det, der er væsentligt, fordi for dig var det jo, hvad du oplevede, der var overvældende. Og dig, som har nogle tidligere oplevelser, også fra din barndom, hvor du blev gjort forkert. Og det er forkerthedsfølelse og selvsabotage, der gør, at vi på en eller anden vis kommer til at selvskade. Og skade os selv ved at overdrive alting, fordi vi tror, at vi skal være heldige. Ikke? Vi skal bare være, som vi er. Det er godt nok. Det er godt at være, som du er.
Der er kun én dig. Ja. Så, jeg håber det her det var til hjælp. Nu var der nemlig flere, der havde spurgt i forhold til, hvad er det egentlig, at du har gjort? Jamen, jeg kan sagtens navngive nogle terapeuter, men igen, hvor bor du henne? Det kan også være, at det er min hjælp, du vil have, fordi du har en fornemmelse af, at det her, det kan jeg godt styre sammen med dig. Men det er jo op til dig. Ha' det godt.